sig, jeg er alting skaber, jeg har skabt dig. Og alligevel, så må jeg slippe dig, ja, slippe dig, så en ny finder vej. Ojibwe-indianerne i Nordamerika, de forstår, hvordan alting snakker med hinanden, hvordan alting kommunikerer. Og de bruger håndfladerne ikke til at røre ved, men til at mærke lige hen over overfladen, at der er varme, eller der er energi, eller der er måske fantasi. Og de tænker, at det er alting skaber, der har lavet alting i hele verden. Os, stenene, træerne, bjergene, himlen, stjernerne. Og den alting skaber, kan man mærke, hvis man lige holder lidt oven på birkebarken, lidt oven på de grønne blade, eller lidt oven på hinandens hænder. Så når de siger goddag, så gør de sådan her med deres hænder, og så kommer der en anden og lægger hænderne ovenpå. Man rører ikke ved hinanden, man kan bare lige mærke varmen af hinandens hænder. Og det skulle I prøve at gøre. I skulle prøve at lægge jeres hænder ovenpå hinanden to og to, så vil I kunne mærke varmen af hinandens håndflader. Det er helt magisk. Ojibwe-indianerne, de bor i Nord-Wisconsin i Amerika. Og de bor i noget natur, der er næsten ligesom dansk natur. Og de bruger rigtig meget birketræer og birkebark. Altså barken fra birketræ, den kan man skære af. Og så kan man lave skåle af den, og man kan lave sådan nogle store stykker birkebark, man kan lave hytter af og bo i. Og birkebark var noget meget, meget vigtigt for indianerne der i det område i gamle dage. I dag bor de jo i almindelige huse, men de vil gerne bo i træhuse. De kan godt lide at bo lige ude i naturen. Og indianerne har en helt speciel måde at synge på og sige goddag på. Og gå på jagt på og fiske på. Og det er sådan en måde, som vi skal til at lære igen. Fordi de tager kun lige det, de skal bruge. Og så udnytter de ikke naturen på samme måde, som vi gør herovre i Europa. De tager lige det, de skal bruge, og så vokser det ud igen. Og faktisk, hvis man tager stykket af birkebark her, og man skærer det af, jamen, så kommer der noget andet bark i stedet for. Om vinteren, når de havde skudt en hjort og skulle pakke den ind og grave den ned i jorden til forråd, så pakkede de det ind i birkebark. Og birkebark er lavet sådan, at orme og forrådnelse og sådan noget, det kommer ikke igennem birkebarken. Pakkede de det ind. Noget andet, de gjorde, det var, at de gik hen til ahornsirup træerne og skar et hul. Og så kom der ahornsirup ud af træerne. Og det kunne de så putte ind i kødet, og på den måde så blev det ikke rådent og gammelt. De kunne en hel masse ting for at overleve, og de overlevede på den måde i tusindvis af år. Det er sådan nogle ting, vi skal lære at bruge igen, for at vi ikke forurener så meget, og for at vi ikke bruger så meget i vores samfund. Sig, jeg er alting skaber, jeg har
Sangen kommer fra den bog, der hedder Hvad indianerne i Nordamerika vidste. Og den bog lavede jeg et helt år, hvor jeg var i Amerika. Og jeg gik rundt og kiggede i indianerreservaterne og fik en masse gode venner. Og jeg havde også min datter med, hun var 9 år, og hun fik også en hel masse venner derovre. Og så gik jeg og tænkte, hvordan skal jeg nu lige gøre det, og hvordan finder jeg historierne? Og pludselig så kom der en gammel dame, som kunne alle historierne. Og hende snakkede jeg bare med igen og igen og igen og igen. Og samtidig så var der en pige, der lavede billeder af dyrene i området. For eksempel sådan et blåt bæltedyr og en lom, som synger om natten. Og i det hele taget så kom der bare i løbet af nogle ganske få dage alle de mennesker, der kunne være med til at hjælpe mig med at lave bogen. Det var helt fantastisk, for jeg har gået rundt i månedsvis og snakket med folk. Men så lige pludselig, så var energien der, og så kunne jeg få lavet den her bog og samlet de her sange. Og det her, det er jo så, alting skaber sang. Og her kan I se, hvordan man lægger hænderne oven på hinanden, uden at røre ved hinanden. Og så kan man gå rundt i en kreds på den måde her, man stiller sig. Og så er der en, der vender sig om og går rundt. Og så kommer den næste efter, og den næste efter. Og så får alle sagt goddag til hinanden. Vi kan ikke holde fast. Vi kan ikke holde fast i hinanden hele tiden. Vi skal også noget andet. Og til sidst kan vi heller ikke holde fast ved at være, som vi er. Vi er nødt til at blive gamle og dø, så der kommer nye mennesker til og nye babyer.